Jeg hedder Jonas Bengtsson, og jeg vil gerne læse en lille smule op af min bog Et Eventyr. Det her foregår i 86. Jeg er lige fyldt 6 år, da Olof Palme bliver skudt. Det er februar måned og meget koldt udenfor. Min far og jeg sidder i køkkenet, vi spiser rundstykker, jeg tegner. Vi hører det i radioen. Min far skruer op. Kvinden i radioen lyder, som om det er vigtigt. En stor nyhed. Jeg jagter et birkesfrø hen over bordet med neglen. Så siger min far, at jeg skal tage mit tøj på. Jeg kan ikke finde mine sokker. Min far bukker sig ned og stikker mine nøgne fødder i gummistøvlerne. Vi går ned ad gaden. Min far holder mig om armen. Han ser lige frem for sig, slæber mig afsted. Jeg er blevet til en taske, en kuffert med små hjul. Jeg siger til ham, at det gør ondt, at jeg ikke kan følge med. Men vinden blæser ordene væk. Om lørdagen er der altid mange på gaden. Biler ind og ud af carporte, ældre damer med indkøbsnet. De sidste ting, der skal købes, før alt lukker. Men ikke i dag. Vi har vejen for os selv. Byen er ikke stor, og vi er hurtigt nede på hovedgaden. Min far ser lige frem for sig. Munden er en streg i ansigtet. Jeg tror, han har glemt, at han holder min arm. Min far har halvlangt lyst hår med et rødligt skær. Ligesom skægget. Han barberer sig en gang om ugen, og så får det lov til at gro igen. Han klipper sig selv med en saks i køkkenet. Cigaretten er en del af hans hånd, et ekstra led på fingeren. Han har kun en t-shirt på under frakken, der som altid står åben, men han fryser ikke. Det er meget sjældent, han fryser. Jeg fryser næsten altid. Jeg synes selv, jeg ligner ham. Når jeg bliver stor, vil jeg også lade skægget gro. Han siger, jeg mere ligner min mor, men at det er godt, at hun var smuk. Jeg siger til ham, at når jeg bliver stor, vil jeg også lade skægget gro. Men igen tager vinden ordene med sig, river og flår i træerne, bruger nedløbsrørene som fløjter. Vi når ned til byens eneste tv-butik. Apparaterne i vinduet viser alle de samme billeder, nogle i farver, andre i sort-hvid. Så er vi allerede videre gennem døren. Min far giver først slip på mig, da vi står foran væggen med fjernsyn. Store og små, prisskilte med mange tal efter hinanden. Når damen i fjernsynet gør en bevægelse med hovedet, et kig ned i sine papirer, gør alle damerne i fjernsynet den bevægelse. Det minder mig om en leg, vi legede i en børnehave i en anden by. Ekspedienten står et par meter fra os. Han har stribet skjorte på og navneskilt på brystet. Han ser op på et af apparaterne med munden en smule åben. En ældre dame har sat indkøbsposerne fra sig og ikke lagt mærke til, at 4 æbler er trillet ud. Min far ser søgende rundt, har svært ved at beslutte sig. Så vælger han et stort farvefjernsyn i midten. Lyden er i forvejen høj, men han skruer op. Nu står min far også helt stille. Jeg er sikker på, at den første, der bevæger sig, har tabt. På fjernsynet er der billeder af en mørk gade, af vejskilte og sne, Stockholm. Et fortov er indhegnet med hvidt og rødt plastikbånd. Folk står rundt om. Også de står helt stille. Nogle holder sig for munden. Kvinden i fjernsynet taler langsomt, som om hun lige er vågnet. Hun siger, at Olof Palme kom ud fra en biograf ikke langt derfra. At han var sammen med sin kone, at de havde set filmen Brødrene Mozart og nu var på vej hjem. På de grå fliser er der nogle mørke pletter som maling. Kameraet bevæger sig tættere på pletterne. Det er blod, svarer min far, uden at tage blikket fra skærmen. Igen går vi på gaden. Hurtigt. Som skal vi skynde os væk fra billederne i fjernsynet. Jeg tror, vi er på vej hjem, indtil vi drejer til højre ved den lukkede slagterbutik, ned mod havnen af brostenene på den smalle gade. Min far sætter sig på en jernsvælle. Jeg sætter mig ved siden af ham, så tæt jeg kan komme. Vandet foran os er sort. Et par kuttere er på vej ind i havnen. Til højre for os er der en stor kran. Krogen hænger lige over vandoverfladen. Himlen er grå. Min far skjuler ansigtet i frakkeærmet. Høje snøft kommer igennem det tykke stof. Han holder min hånd så hårdt, at det gør ondt. Så fik de ham, siger han. Så fik de ham sgu. Jeg kan ikke huske, at jeg har set min far græde før. Jeg spørger, om Palme var en, han kendte. Men han svarer ikke. Han trykker mig ind til sig. Jeg fryser om fødderne i gummistøvlerne. Så fik de ham, siger han. Vinden blæser vandet op til skum. Jeg tror snart, vi bliver nødt til at flytte igen.